fulgt med i den her debat om Masters, der er i Vegas og så videre. Og der så jeg faktisk Mitchell Lawry kommentere på et opslag inde på Facebook, at så kom han jo så ikke til Masters. Og han har trukket sig? Det var noget med, det var dyr, der kom derover og så videre. Ja. Så det kan da godt være, at de penge, man kan vinde til Denmark Open, de 171 er vigtigt for... noget af billetten, ikke? Ja, det kan være. Ligger pres på Mitchell Lawry nu? Ja, det er godt at se. Men han presser altså bare tilbage. Ja. Så 62 man kan godt sige, umiddelbart, sådan som kampen er forløbet, så er der en chance, selvom han misser, men alle andre dage vil man sige, om 62 til Mitchell Lawry, så er det sæt ved slut. Ja. Det var måske den sidste chance, vi så for Erik. Det er jo nærmest en garanti, hvis han kommer under 80, normalvis. Det er en interessant vej, han går. Det er faktisk, der er ikke mange, der går 14. Han kan lige dobbelt 10. Ja, men som udgangspunkt, så går de fleste jo triple 10 på 62, ikke? Ja. Dobbelt 16. Men han er vild med dobbelt 10. Sådan. Han tager den sgu. 2 altså, titlen. Det var altså en kamp 5-2 til Mitchell Lawry. Vinder U18 og skal nu sætte sig klar